Livsstilen scooterboy, det er nok 2 hjul, fart, baghjul, venner og bare gerne vil have det sjovt. Ja, vi var sådan ved at dø på vej hernede. Og det var selvfølgelig Albert, der styrte, så der blev bare holdt håndtag på. Jeg tror, det betyder meget, også i min alder, sådan, at være en del af noget. Jeg skal ikke lade andre bestemme, hvordan jeg skal gøre tingene. Altså, vi er ikke alle sammen ballade med, og under hjelmen der er stadigvæk nogle flinke unge mennesker. Nej, nogle tuttelduer, var. Jeg skal gøre det, jeg kan lide at lave, og ikke hvad andre synes, jeg skal lave. Det er ikke altid helt nemt at have en lidt anderledes hobby end flertallet. Vi tager billeder af din nummerplade. Kom derover og snak, hvis der er noget for træet, hvis vi synes, det larmer for meget, så kører vi med det samme. Jeg føler mig som en normal person, ligesom en, der spiller fodbold, bare en, der ikke spiller fodbold.